Og det sidste eksempel vist, det er sammenhæng mellem en centervinkel og en kort tangentvinkel. Så igen starter vi med at lave en cirkel. Og så vil jeg lave min korte tangentvinkel. Så laver jeg den korte tangentlinje, og jeg bruger bare B hernede, så jeg taster ind et linjestykke. Kører her. Og så laver jeg tangenten. Og den er der. Og så skal vi så finde ud af, hvor mange grader den er. Og den skal vi nu, som jeg sagde før, have fundet vinklen af. Vi taster et punkt her, hvor den rører aksen. Ja. Og så skal vi så finde vinklen. Tilbage. Punktet der. Og så skal vi så have der. Og dermed kan vi så se, at tangentvinklen her, den er 42,59 grader. Og nu skal vi så have vinklen skal vi have graden for centervinklen, så vi laver igen et linjestykke her. Sådan der. Og så finder vi vinklen, eller finder graden for den. Og den er så 85,18. Og som man kan se her på udregningen, vi kan måske lige prøve at vende den lidt, så vi kan få et nøjagtigt tal for. Skal jeg ned her. Eller vent, nej. Men man kan se her på udregningen, at det ser ud til, at centervinklen er dobbelt så stor.